Velkommen til en feber, en transportfeber 2. Vi skal prøve et nyt frit spil, et free game, og se om vi kan få det sat i gang. Sådan. Kom så. Bridges. Vand, det er rimelig meget vand. Det vil vi godt have. Stort kort, ja. Ja. Vi kan godt have nogle dybe kløfter. Ridges. Færre. Og så... Sådan. Very high. Mange byer. Industrien er på medium. Ja, det er fint. Så er der noget at gribe i. Skal vi have en høj industribesættelse? Ja, det tager vi. Det tager vi. Så er der mange industrier. Sådan. Og det du sædvanligt er der mods, og det er alle dem her. Gå selv ind og kig en masse på på Steam og finde ud af hvad der er. Det her er alle dem der er lige her. Vi vælger, selvom det er et kort der er tænkt som igen, så har vi valgt at det hele er Europa. Det er tempereret. Vi kan godt vælge, at klimaet skal være tørt. Omgivelserne skal være tørt. Det kan vi godt vælge. Sværhedsgraden er medium, fordi let er for let, og hård, det, så skal man faktisk tænke sig om, og det gider vi ikke. Men let er for let, så den bruger vi ikke. Det gemmer vi og går videre. Startåret 1850, så vi starter så tidligt som muligt. Værsgo. Loading screen. Vente. Kom så. Ja. Vent. Det er også et godt billede. Sort. Okay. Så er den kørt. Vi skal se, hvor vi skal starte henne. Nu, jeg tror, det er de tre deroppe, der skal forbindes. Jeg tror, det er de tre, der kalder på at få en jernbane til en begyndelse. Det tror jeg. Det tror jeg, det der skal ske. Jeg tror, der skal ligge en endestation herinde. Det tror jeg faktisk, der skal. Spændende. Ja, en overgang, det skal vi ikke have. Der skal en lille stationsbygning på. De skal gå op over. Og hvad skal vi sige? Fire spor. Og 120 meter, 160.
160, det vil vi gerne. Sådan. Den er placeret rigtig godt lige der. Vi vil gerne lige komme til, om vi ikke kan smutte den lille bygning på herovre på den anden side. Det er måske lige en stor nok bygning. Jeg sagde en lille bitte bygning. Okay. Vi skal lige have den her. Men ideen forbliver den samme. Vi skal have en lille bitte bygning på jo. Så den bliver faktisk nærmest symmetrisk, så man kan gå komme til stationen fra begge sider. Det er ikke helt meningen, at jeg skulle ikke have den. Men sådan. Så er der stationsbygningen der. På begge sider. Så kan man komme fra begge kanter. Ja, det skal vi ikke lige bruge lige nu. Det er særligt til dem. Tillader kun meget lidt hastighed, den kan vi ikke. Hvordan fungerer det? Jeg giver den bare sådan der. Jeg tror lige, vi skal lege med på et andet tidspunkt. Nu sætter vi lige et rigtigt depot på. Det er en ny mod, jeg har installeret, og jeg ved ikke, hvordan den virker. Så til en begyndelse, der tror jeg lige, vi kører med det, vi plejer. Bare sådan. Så vi ved, det virker. Den her, den skal være mindre. Og det skal den bare. Mindre station. Ja tak. Og den kan egentlig godt få fire spor, for det er en anden station her også. På en eller anden led. Det kan godt være, at den får brug for at udvide på et eller andet tidspunkt. Til at tage et hjørne der. Sådan er det bare. Sådan, hjørne hugget af. Sådan er det. Og vi vil ikke bruge de der lavhastighedsbanestykker. Sådan der. Sådan. Og så skal vi det op af. Okay, så er det godt skært, så skal den det op. Det var dyrt. Men okay. Nu vil vi så leve med åbenbart, at det er dyrt at bygge her. Sådan et diamantkryds. Og vi skal også lige have et diamantkryds på hernede. Sådan.
Diamanten er det i midten, hvis ikke man kan finde den. Standard. Okay. Okay, med begrænset hastighed. Okay. Det vil vi undersøge på et senere tidspunkt. Vi vil ikke bruge begrænset hastighed her. Når vi kører på de store stræk. Jeg er ikke sikker, at vi ikke kommer i nærheden af de 80 km i timen her med de første tog, men altså. Vi kan måske godt opholde en eller anden illusion om, at de kan køre stærkt. Og ja, vi laver de her signaler rimelig tæt, men det er så, vi kan køre temmelig mange tog tæt op og ned af hinanden. Uden problemer. Og så laver vi lige det, som alle stationer skal have. En eller anden busservice. Også lige, vi skal køre den her ud i et. Upti. Så er der vendeplads. Så vi kører herude omkring. Herude omkring. Så skal vi herinde omkring. Vi skal heroppe omkring. Vi skal den vej tilbage. Vi skal den vej tilbage. Så skal der et busdepot på der. Et bildepot eller. Der hvor man køber noget. Der kan køre på vejene. Sådan. Sådan. Og sådan. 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 Vi kan godt holde det i en rød et eller andet. Og det her bliver så. T-E-N. Hvis den vil skrive noget. T. Det vil den ikke. Det er sjovt, det kan jeg ikke få lov til. Hvad er sjovt? Nå. Hvorfor kan jeg ikke det? Der er ikke noget at skrive herinde. Spændende. Så må den jo lade være med at hedde noget. Så må den bare hedde linje 1. Det er ikke så inspirerende, men det må den jo bare hedde. Sådan er det. Det er linje 1. Tillykke. Morgen er der nogen hjemme? Nå. Det var der ikke. Vi ringede på hos dem, og der var ikke nogen hjemme. Sådan der. Sådan der, og sådan der. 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 Og nu er jeg rimelig. Så må det her jo nok næsten blive linje 2. Not allowed to type anything soon. Guess line 2 is the name.
så ikke noget må skrive så. Det er en interessant ny fejl, den har jeg ikke haft før. Men der er jo en første gang for alting. Sådan der. Der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Og sådan der. Så er den klaret. Så er der ligesom lave forsyningsruter til en togbane. Og nu kommer der så en togbane. Det kommer så til at hedde linje 4. Det er nogle interessante navne, det her. Sådan. Det skal ikke være lyserød. Det er mørkerød. Og linje 4 dækker. Og så giver vi det nogle mørkerød ture. Vi skal nok have nogle penge. Så vi maksimerer lige vores lån. Så det gør vi lige. Det var for meget. Det var nok. Linje 4. Alt kører. Alt er sat op. Sådan. Her kommer vores første tog. Generere nogle passagerer. Det er ikke altid. Det vil vi nu finde ud af. Der er godt nok potentiale i at få nogle. Seks passagerer. Lad os se, hvor mange der dukker op ved den her station. Om det er nok. Hvor mange var der til den? Der var fem. Må vi se til den næste, om der kommer flere. Det behøver det her jo ikke hedde. Men vi kan ikke omdybe det, så kan vi lige have testet to erfaringer.
Yep. Nye tastatur. Spændende. Passagerer, der kommer og går og gør, hvad de vil. Op og ned ad trapperne. Og ud og rundt. Det her kommer muligvis ikke til at give overskud sådan lige med det første, men det kommer til at give overskud. Vejtrafikken prøver allerede på at give overskud. Togene der går lidt længere, fordi driften af dem koster. Og sådan er det. Driften af tog koster. Men altså, der var de første 260. Det skal nok give noget i løbet af 2-3 år. Så det her er jo bare en måde at få noget startkapital op og stå. Det er ikke den hurtigste, men det er den, der plejer normalt at være sådan rimelig stabil. Find de nærmeste 3-4 byer, du kan. Forbind dem. Og så har de en jernbanelinje, der kan et eller andet. Derefter så find noget industri gerne i nærheden, så du kan få byerne til at vokse. Hvis du kan få dem til at vokse, så giver det også noget. Okay. Det er en lidt dyr en, hvis der skal sejles over kørestyret her. Så er der kun to steder, der giver til. Det er for dyrt. Der var tre, hvis vi kunne finde noget olie. Der. Vi har faktisk kun til at finde noget. Det har vi ikke noget af. Så det kan jeg ikke rigtig lade sig give sig. Bygge noget lige nu, der giver dem et eller andet. Jeg kunne selvfølgelig have sat på at lave nogle kasser. Vi har stål lige der. Vi har plastik hernede. Vi kan også bruge stål til at lave værktøj med, som vi kan lave der. Og der er to mere, der også skal kasse. Mad kunne have en anden over. Okay. Der er faktisk to der, der skal kasse. Det bliver en høj bro, den der. Det er nok, det hedder en høj bro, så. Fra 800.000 til 2.000.
300.000 underskud. 100. Vi nærmer os noget, der måske godt kan lide overskud på et andet tidspunkt. Der er ikke helt nok herovre. Du kan godt bruge nogle flere folk, der vil ud at rejse. De er ikke så rejseløsne her. Som man kunne håbe. Det er ikke helt deres vilde ting. Ja, det går så meget godt. Vi vil gerne alle mulige steder hen. Men ikke den her, der er også en vis rimelighed af passagerer. Så det bør være muligt. Så skal vi have en profit, eller skal det bare være... Det er ikke helt godt nok endnu. Jeg kunne godt tage et tog ud af driften. Og det er tæt på, at det bliver overskudt. Vi kommer til at mangle på senere. Stavnationen, så... Ja, det er ikke godt. Ikke godt. Der kommer lige noget højere op. Så... Vi er altså tæt på, at det kommer til at give noget overskud.
Men det tager lidt tid at få sådan en her løb igennem, og man får noget underskud de første år. Nu er hun næste 2 millioner i underskud. Det skal man bare ignorere, fordi pludselig der... Så kommer der mange penge i kassen. Når først de får fat i de her jernbaner, og byerne begynder at udvide sig omkring dem. Så... Der skal det nok komme. Kig på noget stålproduktion, når det her giver overskud. Så er det bare det at sige tak for nu. Ses en anden.